Omstændigheden er jo sådan, at jeg desværre ikke kan være til stede til generalforsamlingen på Refsvindinge Friskole, så efter aftale med Kasper, så har jeg valgt at lave en beretning på den her video. Og den beretning, den skal tages som en erstatning for, at jeg står på talerstolen, så I må tage den, som den er. Den beretning, som jeg vil aflægge, den er et supplement til den skriftlige tilsynserklæring, og den ligger ud over, hvad der sådan er min formelle opgave som skolens tilsynsførende. Den formelle opgave, den skal dokumentere eller klargøre helt specifikke forhold, og det vil jeg ikke redegøre for her, fordi det fremgår af den skriftlige erklæring, som kan læses op efter min beretning. Men jeg vil sige, at det er mit første besøg som tilsynsførende på Refsvindinge Friskole, og det har været en meget positiv oplevelse. Jeg har i min plan for tilsynet lagt vægt på, at vi i år skulle knytte op på nogle ting, som lige vil redegøre for. Der er blevet valgt fra min side nogle temaer eller nogle fokuspunkter, som ligger i skolens værdigrundlag. Det handler punkt 1 om, at skolen eller undervisningen skal tilgodese det enkelte barns udvikling og evner, og som punkt 2, man skal vise hensyn til hinanden i omgangsform og væremåde. Og det må jeg jo konstatere, at det er i særdeleshed opfyldt på de besøg, jeg har aflagt. Det er sådan, at der er for mig at se en meget høj grad af individualitet, og at man er meget opmærksom på det enkelte barns behov, og man flytter meget op i ens hverdag på, at de evner, den enkelte har, skal udvikles optimalt. Omgangsformen på stedet er positiv, imødekommende. Der er sådan en naturlig relation mellem børn og voksne, og mellem voksne indbyrdes, så det er med til at skabe, synes jeg, en meget god oplevelse. Man kan kigge på nogle indikatorer og sige, at i værdisættet for Refsvindinge Friskole, der er det sådan, at undervisningen den skal foregå i et hjemligt og et nærværende og trygt miljø, og eleverne skal kunne udtrykke deres egne meninger, og så skal der være en stor fleksibilitet i hverdagen. Og det må jeg sige, at det har jeg også konstateret, at det der foregår, det har for mig at se et meget hjemligt præg. Der er en god relation mellem børn og voksne, så der opstår sådan et nærværende samvær. Og det er alt sammen rammet ind af et trygt og godt miljø. Jeg har også oplevet, at de synspunkter, eleverne måtte have, dem kan de trygt fremføre, så de får lejlighed til at give udtryk for deres egne meninger. Der er en stor fleksibilitet i hverdagen. Det er klart, at i en skole som Refsvindinge Friskole, der vil der opstå situationer, hvor man må handle per konduite og sige, jamen her er der altså opstået en situation, vi skal sådan og sådan, og det viser organisationen, at det er den altså klar til at gøre. Omkring den pædagogiske praksis, så erklærer skolen sig jo som værende karakterfri og prøvefri, og det har jeg ikke anden kommentar til, end at jeg har ikke opdaget andet. I min tilsynsbesøg, der har jeg selvfølgelig haft et fagligt fokus, og jeg må sige, at jeg har fulgt dansk i 2. klasse, så har jeg været med i 3. til 5. klasse i et udeskoleforløb, som man kan betegne som værende et tværfagligt forløb, og så har jeg været i engelsk i en 5. klasse. Jeg har fulgt dansk i en 6. klasse og matematik i en 8. klasse. Og jeg har haft samtaler med skolens ledere og med skolens lærere omkring hverdagens praksis, omkring den faglige praksis også. Men jeg vil overvejende sige, jeg vil sige, at de oplevelser, jeg har haft, det har været en velorganiseret undervisning. Det har været en undervisning, der har været baseret på et højt fagligt niveau. Det har været med en gruppe elever, som har været meget engageret og meget optaget af at lære, at præstere, at tilegne sig viden og færdigheder.
Så samlet set, så vil jeg sige, at det har været en udbytterig oplevelse for mig at besøge skolen, og jeg vil ønske alt muligt held og lykke i fremtiden. I har en god skole. I skal stå sammen om den. I skal knytte op om det fællesskab, der er på skolen, for jo stærkere I selv er i stand til at binde fællesskabet sammen, jo højere vil jeres elevers oplevelse af skolens værdi være. Forstået sådan, at udbyttet i et dannelsesperspektiv vil være maksimalt. Så det var godt. God vind fremover.